lige herinde bagved, der sidder der en bestyrelse lige nu. De aner faktisk ikke, at vi kommer på besøg til det her bestyrelsesmøde, men nu skal vi ind og kåre årets samarbejdsklub med Sportsmasterprisen i FCM Klub Samarbejde. Lad os gå ind og kigge. Goddag. Er der bestyrelsesmøde? Kommer vi godt nok lige i crash i det? Nå. Ja. Men det er jo noget med, at vi har en aftale, Carsten, som de andre de ikke lige er klar om. Lige præcis. Jeg ringede til Carsten sidste uge for at høre, om han var med til at snyde. Det var han sgu ikke meget for. Men så fortalte jeg ham lidt om, hvorfor at vi skulle lige prøve at snyde det. Så synes han faktisk, det var helt okay. Det er nemlig sådan, at I er med i klubsamarbejde. Og i søndags, der skulle vi have en repræsentantskabsmøde i klubsamarbejde. Men ligesom så meget andet, så blev det jo aflyst, fordi at, vi kunne ikke samle nu til på grund af det her covid-19. Og til sådan en bestyrelse, eller generalforsamling, som vi har der, der er der en masse sammen til. Men så er der også en masse ting, som vi skal have delt ud til nogen, der har gjort sig ekstra fortjent til. Og det er derfor, vi kommer i dag. Fordi det er nemlig sådan, at vi har en bestyrelse i FCM Klubsamarbejde og et fodboldudvalg, som er enige om, at jeg har sådan en check her. Den skulle i år tilfælde Snejbjerg Fodbold, som årets FCM Samarbejdsklub. Ja. Jeg vil lige spørge til hænder, jeg har hænder til hænder. Og jeg har faktisk stadig med i tale, jeg skulle holde i søndags. Men det var så dumt at stille sig op og lige holde den der. Tommy, var det ikke inden vi kom i tjene bestik? Mangler der ikke nogen? Nå, der mangler nogen nummer. Det kan godt være. Kan jeg da også lige fortælle, hvorfor at det nu lige er blevet jer, når vi nu er kommet. Fordi I er næste i en flot, flot række af klubber, som har modtaget den her dasser, vi har uddelt den siden 2013. Nogle af de her kriterier, dem bliver vi faktisk rigtig godt op til. Og dem vil vi godt lige prøve at fortælle, hvad det er, vi faktisk sætter pris på ved Snejbjerg. Og det er blandt andet, at hver eneste gang, vi har området med, hver eneste gang, vi har repræsentantskabet med, så må man Snejbjerg også. Og hver eneste gang, så sørger jeg også for, at man er til at rette. Og det betyder faktisk rigtig, rigtig meget for os, at der er nogle ledere, som også skal finde ud af at melde tilbage til os. Jeg er sikker på, at I kender godt det der med, at man skal rykke med folk hele tiden, og I er pisse trætte af herude i Snejbjerg. Sådan er det nemlig alle fodboldklubber, men de har også nogle klubrepræsentanter, som faktisk selv kan finde ud af, og som er til rettid. Det sætter vi stor pris på. Så er der en anden ting, som ikke er mange, der måske ved, men det er noget, som har haft rigtig stor betydning for os, det er, at vores U19-hold, de klarer sig jo ret godt, som vi står og ser, og det har de også gjort de sidste år, hvor de har spillet en masse gange i Lysby. Og hver eneste gang, at de har spillet, så har vi bare kunne ringe ud til Carsten Lund, og så har det taget 0,1 ting, så har man lige sørget for, at der har været hold, drenge og piger til de kampe. Og det er altså ikke altid super nemt at finde nogle holdhænder til kl. 14 om eftermiddagen. Men den har Carsten også løst til den opgave. Det er vi også glade for, og det er jeg mest glade for, og det er jo næsten drenge, jeg er glade for. Så er det jo også sådan, at vi er nogle af dem, der er i klubsamarbejde, som er ved at være lidt gamle. Så vi kan også godt blive sådan lidt længere tilbage i tiden. Det kan faktisk nogle gange bedre huske, end det, der ligger sådan lige for. Jeg kan i hvert fald huske, at det er ikke så langt i siden, hvor I havde et ret trangekår herude. I havde faktisk været en del fotobane. Men alligevel, fordi vi havde brug for noget plads, jamen så sørgede vi også for, at der blev plads til, at vi kunne lave en selvtræning herude. Og det har vi ikke med. Og det er også en af de her ting, som gør, at vi har valgt her som års FCM Samarbejdsklub. Så er der endnu en ting, som vi sætter stor pris på. Vi har en ildsjæl herude, som er med, jeg ved i hvert fald, at i to afdelinger herude. Den hedder Kent Bonsi. Og hvis ikke vi havde fået lov til at lukke ham, så havde han garanteret været en endnu større ildsjæl derude, der involverer sig i endnu mere. Men nu har vi fået lov til at lukke ham både som holdleder på vores U13-hold. Han er med inden omkring med fodboldfitness i FCM Samfundet. Og så har han også spillet FCM licenstræner i område 3. Det sætter vi også stor pris på, at vi får lov til at låne ham. Han er en super fyr, og han gør ikke skide godt. Så det vil vi også gerne sige tak for. Så i virkeligheden, så synes vi bare, at I har fortalt den her pris rigtig, rigtig meget. Så det var egentlig helt eneste, at I valgte jer. Og jamen, som I kan se, så følger der jo et komplet spil til med i den her pris.
Og jeg ved, at vi allerede samarbejder med Sportmark. Fordi det har han lige snakket lidt med Heidi om. Hun er fast trænerinde sammen med Jannik. Så det kommer jo helt sikkert til at køre rigtig godt.